Fysikaflevering, bølger på en streng. Hvad gik forsøget ud på, og hvad ville vi undersøge? Vi ville undersøge sammenhængen mellem bølgelængden, snorlængden, snorens masse, resonansfrekvensen og hastigheden af bølgerne på en snor. For at vide, hvad en bølge er, skal vi først vide, hvad en svingning er. En svingning er en gentagelse bevægelse omkring et ligevægtspunkt, og derfor er en bølge svingninger, der udbreder sig. Senere i opgaven skal vi vide, hvad en bølgelængde er. En bølgelængde er, hvor langt der er fra en bølgetop til en bølgetop, eller hvor lang tid der går for udsvingene til at gentage sig selv. Vi skal også vide, hvad frekvens er. Frekvens er den mængde svingninger, der rammer et bestemt punkt i løbet af et sekund. Hvis der er én svingning per sekund, kan man sige, at der er én svingning per sekund, og det måler vi i hertz. Og så skal vi også vide, hvad hastighed er. Hastighed defineres ved længde per tid, altså hvor lang tid det tager bølgen at flytte sin distance. Vores opstilling. Øverst har vi et billede af vores opstilling, et billede vi selv har taget af hvordan opstillingen skal ud. Vi kan se, at vi har en vibrator her, som er den samme her, som bevæger sig op og ned for at skabe bevægelse i snoren, og den indstiller man så til, hvor mange frekvens man ønsker sig, at der skal gå igennem snoren, så man kan se udsvingene på snoren. Så har vi vores snor her, som går på langs af bordet, og det er den samme, der er hernede, som laver udsvingene. Så har vi den, som den i enden sidder den fast på en trisse her og her, og så har vi et lod her og et lod hernede, som vi kan ændre på for at ændre på spændingen af snoren. I første måleserie er der fokus på at ændre på bølgens, altså på mængden af bølger, altså partialtonenummeret, hvor mange bølger der er på snoren. Vi kunne se, at der var en sammenhæng mellem bølgelængden og frekvensen. Ved det markerede måleeksempel valgte vi det at skulle være 5 bølger. Herefter målte vi den tilhørende frekvens efter, hvor mange bølger der var på snoren. Herved kunne vi finde hastigheden for bølgen ved brug af bølgeligningen, som står øverst her, som siger, at hastigheden er lig med bølgelængden gange med frekvensen, som vi begge dele har fundet ud af og regnet ud og aflæst, så vi kunne måle hastigheden. Først så skulle vi finde bølgelængden. Der står heroppe, at der skulle man bruge bølgelængdenformel, som hedder 2 gange længde divideret med bølge, altså antal bølger med snor, partialtonenummer. Det vil så give bølgelængden. Og i vores regneeksempel her, så har vi 2 gange 1,13 meter divideret med partialtonenummer, som så har været 5 i det her vores eksempel, som så giver 0,452 meter. Herefter har vi så aflæst, hvilken frekvens vi har brugt til at opnå det ønskede bølgeantal, og herved har vi så brugt bølgeligningen til at udregne hastigheden ved at sige 0,452 meter, altså bølgelængden ganget med frekvensen, som er 66,07 per sekund, som så giver 29,8636 meter per sekund. Så har vi lavet en graf over måleserien, hvor vi har lavet en graf, der viser sammenhængen mellem tid og længden, hvor vi på x-aksen har tiden, og hvor vi på y-aksen, altså f(x)-aksen, har længden. Altså, det vi kan se ud af hængselskoefficienten er altså længden per tiden, hvor langt snoren bevæger sig per sekund. Altså, det er en graf over hastigheden. Så vi kan se, jo flere bølger der er på strengen, jo hurtigere bevæger de sig. Altså jo hurtigere er frekvensen. Så har vi her anden måleserie. I denne måleserie har vi fokuset på at ændre længden af snoren. Vi har et partialtonenummer konstant, som vi har valgt af 3, altså 3 bølger på snoren, samt
Derudover er loddets vægt konstant, som er 100 gram, altså 0,1 kg. Ved at ændre på snorens længde ændrer vi også på bølgelængden, som vil til sidst have indflydelse på hastigheden. I det her regneeksempel vi har valgt at sætte snorens længde til 80 cm, altså 0,8 meter, som vi så regner bølgelængden ud, som er snorens længde gange 2, divideret med partialsummernummeret, som så er 2 gange 0,8 meter, divideret med 3, som så giver 0,533 meter. Og herefter har vi så regnet hastigheden ud, som så, I kan se her, giver 31,2 meter per sekund. Ja. Så har vi lavet en graf over anden måleserie her, som viser en sammenhæng mellem længden af snoren og bølgelængden. På x-aksen har vi længden af snoren, og på y-aksen har vi bølgelængden. Vi kan se, jo længere snoren er, jo længere er bølgelængden, hvilket også giver god mening, da vi har valgt, at antal bølger på snoren skal være 1, så bliver det jo automatisk længere, jo længere snoren er. Og så er der perspektivering til musikinstrument. Vi skal kigge på et musikinstrument, som spiller forskelligt efter, når vi ændrer på snorens længde. Og her har vi valgt et eksempel som harpen, som viser her, at snorenes længder ændrer sig rigtig meget, og det gør jo så, at de spiller forskellige. Ja. Jo længere snorene er, har vi set, jo lavere bliver frekvensen, og vi ved, at jo lavere frekvensen er, jo dybere og lavere tone får man. Så har vi her tredje måleserie. Her har vi fokus på at ændre snorens masse. Partialtonenummeret er 2, længden af snoren er 0,97 meter, og massen af loddet er 100 gram, og disse er konstante for alle vores måleforsøg. Så her i vores regneeksempel har vi valgt, at vi så udregnet bølgelængden, og herefter har vi udregnet hastigheden. Og det er tydeligt at se her, når vi kigger på snorens masse i forhold til hastighed her. Når vi regner hastigheden, er det tydeligt at se, jo lettere snoren er, desto højere er hastigheden. Det hænger sammen med, at frekvensen også bliver højere, som vi også tydeligt kan se herovre. Ja, og her ved tredje måleserie har vi også perspektivering til musikinstrument. Vi har perspektiveret til en guitar. På en guitar ved vi, at vægten på snoren ikke er ens, da de ikke er lige tykke strengene, eftersom at de tykke, altså dem med en tungere vægt af snorene, de giver en dybere tone. Det er også det, vi har bevist i vores regneeksempel, at jo tykkere snoren er, jo lavere bliver frekvensen, og jo lavere og dybere tone vil vi få. Og igen omvendt, jo lettere snoren er, jo højere vil frekvensen blive, og jo lysere vil tonen blive. Fjerde måleserie, den har vi lavet på klassen. Her har vi fokus på at ændre loddets vægt. Når vi kigger her, så kan vi se, jo tungere af loddet bliver, jo større frekvens skal der også bruges. Jo tungere massen er på loddet, jo højere frekvens skal der også bruges, da der skal bruges mere energi på at få den til at svinge igennem. Og vi kan igen se her, at vi kan se herud, at vi har bølgelængden, har vi konstant her. Vi ved, at bølgelængden er konstant, og partialtonummer er 3. Vi ved, at snoren vejer. Hvad snoren vejer, den vejer 1,162 gram per meter, og det har faktisk påvirket ikke det her forsøg. Og vi ved, hvor lang snoren er, så derfor ved vi, at bølgelængden er konstant hele vejen ned igennem, da vi ved, hvor lang snoren er. Men det vi kan se, det er, at massen af loddet påvirker, som sagt, rigtig meget frekvensen, og derefterfølgende påvirker det jo så efterfølgende også hastigheden, da frekvensen og hastigheden hænger sammen. Så har vi lavet en graf over fjerde måleserie. På x-aksen har vi massen af loddet, og på y-aksen, altså på x-aksen, har vi hastigheden. Vi kan herved se, at hastigheden stiger i takt med
vægten på loddet stiger. Så jo længere vi kommer hen ad x-aksen, jo højere skal vi op, for at vi når højere op og kan se, at hastigheden derved stiger, jo tungere og mere, og spændingen på snoren stiger. Så derfor kan vi så sige, at altså når spændingen stiger, øges resonansfrekvensen. Og her til sidst til fjerde måleserie har vi perspektivering igen til musikinstrument, som er guitaren. Vi kan igen perspektivere til guitaren, som spændingen på snoren ændres efter ønsket tone. Så det ændres, så snorenes eller strengenes spænding strammes, eller spændingen stiger efter hvilken ønsket frekvens, og alt efter hvilken ønsket tone man ønsker.